Hvad så der? Eller, hej alle sammen. Pink Gamers her. Og i dag så spiller vi SG, mig og Nikolaj. Og vi spiller på Wakecraft-serveren. Vi er om bag Batmans røv. Ja, vi skal om til Batmans nums. Så vi begynder ellers bare. Det er server, vi begynder at spille på. Ja, den hedder Wakecraft. Der kommer IP ned i description, beskrivelse. Og jeg fik 2 enchanting bottles. Okay, godt. Boom. Jeg er lidt lige præcis. Holy moly. Oh, shit. Og vi vinder stort. Ja. Jeg vinder alt. Vi har en bestemt rute. Så, ja. Og der er jernøks i. Godt. Inde på denne server, man kan godt sige, det er lidt urealistisk survival games. Hvorfor? Fordi at man kan finde jernøks og sådan noget. Det er jo ikke, Mikkel, jeg har våben her. Mikkel lægger våben herovre til dig. Ja. Men jeg har lige fået en stenøks. Nå, jeg har lige fået en træsvær, hvis det skal være. Det er bedre at have... Hvad er det nu, det hedder? Træsvær? Mhm. Men jeg bruger stenøks. Okay. Den holder længere tid. Ja. Men den giver bare... Du kan bare kridte med træ... Eller... What the fuck? Okay, jeg lægger altså bare. Nu gør jeg ikke. Jeg fik ikke meget læg. Det er nogle gange, der får du lag, og nogle gange gør det ikke. Ja, det er ligesom, når jeg finder en chest, så gør jeg ikke. Mikkel, der ligger jernøks til dig. Hvad fik du? Stoneforward. Oh god. Oh my god. Oh my god. Hvor skal vi så hen nu? Jeg har glemt det. Jeg ved godt det, Mikkel. Nej, vi skal bare den her vej. Wow. Oh shit. Så. Og vi det er lidt ny kanal. Altså vi har lavet en video med den. Med Block Party. ja, inde på Hive eller Hive. Vi spiller på mange forskellige servers. Ja, vi gider ikke sådan vælge en bestemt, fordi at jeg lægger på de fleste. Så jeg lægger på survival games i... der er en herovre. Der er en. Nå, du er efter en. Mikkel, nej, han var efter mig. God. My god. Der kommer en her. Oh my god. Jeg skal spise. Eller, jeg har meget liv, men altså. Wow. Yes, han fik ikke et hit på mig. Og han havde 4 golden apples. Sådan. Her du får få 2. Golden apples. Jeg har mange brød. Jeg har 13 brød. Får lige nogle fisk. Okay. Shit. Nej, vent lige. Jeg skal lige have noget andet mit armor på. Jeg har bare ikke noget armor næsten. Nå, men du får også noget. Jeg har masser til dig. Nico, kommer du? Ja, jeg er lige heromme. Ja, men jeg har jo noget til dig. Jeg har masser med. Nej, men jeg har armor. Nå, hvis du sagde, jeg er med. Jeg er fandme med til dig. Mikkel, jeg er lige her om bag dig. Okay. Du får en fiskestang. Det der. Det må du finde ud af noget med. Ja, what the fuck? Det må du finde. Og jeg har 8 TNT, homie. Mikkel, kom. Men jeg skal lige smide noget lort. Vi kan da lave diasvær sådan noget, hvis det er. Fordi jeg har 11. Hvad hedder det? Pinde. Her, ja, jeg har her 2. var der lige noget til mig. Og der er 11 tilbage, Mikkel. Jeg har fuld chain. Jeg har ikke fuld chain, men jeg har næsten. Og der er 11 tilbage, ja. Vi går herop på den her eller den her dobbelt jeg ved bare ikke. Den er bare langt væk herfra. Som vi kan sige. Og jeg har fucking meget mad. 8 stegt kyllinger. 4 rå fisk. Men du behøver sikkert sige det. Vi skal have en masse. Yeah, oh my goodness.
koster bare typisk det. Fandme langt. Men det er meningen, det er vores rute i den her. Så Ja. det er det. Men Mikkel, skal ikke bare gå ned på fodboldbanen? Den er sikkert taget den der til dobbelttest. Den altid, når vi når frem til den. Jeg fik lige en til 20. Mikkel, er det ikke rigtigt? Det er den altid, når man når frem til den. De damer, ja, det er den. Ja, jeg har lige fundet den der test deroppe. Jeg har det hjerneområde, du mangler, du har det hjerneområde, jeg mangler. Men nu lægger jeg lidt, men det gør jeg sikkert snart ikke. Jeg kan dræbe dig, hvis du står stille, og så jeg bare bruger alle mine 8 TNT'er, så kan jeg dræbe dig. Hvor mange pile har du? 20. Jeg har 15, men okay. Ja, du får intet. Og jeg synes det er sådan noget. Det er altså G5, og det var ikke noget. Jeg tager bare lige jernøksen for en sikkerheds skyld. Og jeg havde en stenøks, det er ikke lagt mærke til. Har du Okay, vent, jeg skal lige gøre sådan, jeg klikker. Har du jernøks? Nej, ikke jernøks. Har du en jernbar? Lad os smække. Ja, han bliver lige på siden. Mikkel? Jeg har nu. Mikkel, har du en jernbar? Nej. Okay. Skal vi ikke løbe op på midten? De refiller snart testen. Ja. Hvornår refiller de med 10 minutter? 9 minutter. Okay. Og vi er lige tilbage. Ja. Oh yeah. Det går stærkt, når vi er deroppe. Team at spawn anyone. Mikkel? Nej, der kommer nogen og timer. Der er allerede en, der har skrevet me. Go to spawn. Mikkel, vi killer dem. Vi er allerede næsten i spawn. Derovre er der en. Skal vi flække ham? Ja, vi går op først, fordi så har vi et forspring, så vi kan hoppe ned i hovedet på ham. Nej, vi venter måske til han kommer herop. Okay, men så beskyt mig lige hurtigt. Jeg skal lige hurtigt gøre sådan, jeg ikke lægger, så vi kan nakke ham. Mikkel, skynd dig, han kommer. Okay, jeg lægger stadig, men vi kan godt nakke ham. Jeg lægger ikke så meget. Mikkel, for helvede, hvad fanden laver du? Mikkel, for helvede. Jeg booster dig lige. Så tager du ham bare lige. Bubu. Selvom han er langt væk, men altså. Hvor er han? Er han heromme? Han Jeg er, kommer. Hej, Mikkel. han løber rundt om fodboldbanen. Ind på fodboldbanen løber han ind. Han er inde på fodboldbanen. Er han? Ja, jeg prøver at skyde med bue og pil mod ham. Nej, så rammer jeg en fodboldspiller. Ja, han løber ud af den nu. Jeg ved fandme ikke engang, hvor jeg er. Det var sgu da godt, du løb væk, var. Ja. Nå, der. Jeg kan se fodboldbanen. Hvor er I? Vi er her. Ja. Dårlig, han er dårlig. Han stod bare og prøvede at skyde med bue og pil på mig, og så kommer jeg bare og dræber ham. Hvor er du? Han havde en diamant. Og godt. Hvor er du? Jeg er herovre. Nå, der. Står ved kommentatorting. Han havde 2 diamanter. Rolls. Kom nu, giv mig nu diamanterne. Der, nu har jeg 2 diamanter. Vi kan crafte et diamantsværd. Skal I ikke bare komme på midten? De refiller. Jamen, jeg skal også lige smide alt mit lort. Hey Mikkel, du smider en hjelm, jeg kan bruge. Nå. Nej, det var bare mig, der så syne. Sådan. Det var bare lige mig. Nå, Mikkel, jeg begynder at gå ind på midten. Jeg spiser lige noget mad. Drop the base. Jeg har mange points. Team in deathmatch, anyone? Lols. Nå. Nå, jeg går ind på midten. Jeg kommer, men du er lidt hurtig. Det er fordi, jeg hopper under træerne. Nå, men det er mere fordi jeg lægger, så jeg ikke kunne sprinte lige så. Jeg hopper også under træerne. De går faktisk pisse hurtigt. Pisse. Oh my god. I have found. Det er godt, vi har 2 golden apples.
Eller Ja. vil vi være Okay, der er snart 1 minut til de refiller. Ja. Og jeg er langsom. Men jeg er næsten lige bag dig, så. Men fuck, jeg er langsom. Er der nogen derovre? Nej, det tror jeg ikke. Jeg ved det ikke. Altså, der er 1 minut til de refiller testene. Så jeg tror, vi får fuld jernrustning. Ja, jeg mangler kun chestplate. Altså, jeg kan ikke lige se nogen herovre indtil videre. Jeg kan ikke lige... nej, der er ikke nogen herovre. Eller over, mener jeg. Over. De refiller lidt nu. Nej, det er ikke refilled. Nej, men du kommer til at stå ned i chatten lige om lidt. Nå. I går med. Ja. Ja, imens hopper jeg lige rundt på sporen. Okay, vi er 5 på banen. Jeg crafter lidt diamantsværd, nu er jeg i gang. Okay, det gør du bare. Så. Hej, hello, motherfucker. Og vi har ikke rigtig nogen planer for, hvem der skal have diamantsværd eller noget, så. Og det har vi haft. Ja. Se, nu bliver det udfyldt. Der. Jeg har ikke engang fået en chestplate, men jeg fik en diamant. Der kommer et team, Mikkel. Gør der? Ja, jeg spiser golden apple. Hos mig. Hello, motherfuckers. Kom. Han har diastammen i. Og det har jeg også, så vi har en dia. Mikkel, for helvede. Mikkel, hvorfor prøver du at nakke mig? Var det dig? For helvede. Så hopper jeg ned i hovedet. Jeg er på at dø. Mikkel, for helvede nu. Hold kæft, jeg er tæt på at dø, mand. Nu tager han en båd. Oh my god, der er sådan en båd i stykker. Helt seriøst, mand. Mikkel, for helvede. Hvis du ikke havde skat på ham, så havde jeg fandme fået ham. Jeg havde ikke set det dig. Mikkel. Mm. Jeg har ikke golden apple. Lols. Hvad fanden laver han? Yes, nu lægger jeg lige præcis ikke. Der kom. Mikkel. What? What the fuck? Upsi. Oh shit. Wow, jeg dør. Der er Mikkel spiser golden apple. Wow, jeg døde. Han er... Jeg døde, Mikkel. Pis. Okay. Ej, kom on. Nej, han skal have et bueskud eller sådan noget. Ja. Jeg håber, du vinder, Mikkel. Jeg hæber på dig. Kom nu. Yes, jeg fik ham. Godt, skat, kat. To tilbage til deathmatch. Oh my god. Okay, godt, Mikkel. Vi håber, Vi har mange iron. Jeg har over en stack brød. Ja, det fik mig. De havde 60 både, 11 diamanter og 3 diamantsværd og så en mere diamantsværd. Shit. Hvordan fuck kan der være så mange diamanter i et Mikkel, nu er deathmatch. Og jeg vinder. Nej, ikke når jeg lægger. Nej. Jeg dør. Men fuck, jeg har meget mad. Jeg har en stik brød og en stik æbler. Altså, Mikkel. Jeg dør, fordi jeg lægger så meget. Mikkel, har du spist golden apple? Nej, fordi jeg har ikke flere. Fuck. Jeg ville have fået ham, hvis jeg ikke læggede. Hvad fanden laver du? Prøv at springe til en ting. Kom nu, Mikkel. Han er low, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Siden han løber sådan. Det gør de fleste jo. Yes! Fordi jeg læggede. Jeg har 13 diamanter. Man kunne lige lave fuld diamanter over næsten. GG, men det var alt for Pink Gamers. Ja, og
ja, I må gerne subscribe, hvis I har lyst. Det betyder meget for os, på grund af, at vi næsten lige lavet den her kanal. Så ja, det var bare lige det, jeg ville sige. Men så ses vi i næste episode. Hej hej. Hej.